banshee-carebee. Fiberfab var en amerikansk producent af fiberkarosserier. De producerede mange forskellige modeller, som alle kunne monteres på eksisterende undervogne. En af modellerne er den røde Banshee, som er med her på udstillingen. Eksemplaret her er den eneste kendte i Danmark, og det er virkelig et unikt design med sine mågevingedøre, stor buede bagrude samt en motorhjelm, som er hængslet foran, så man vipper hele forenden fremad for at tilgå motoren. Banshee'en her er ejet af Carsten Wiwel fra Vojens, som selv har bygget den på et MGA-chassis. Den oprindelige MG-motor har Carsten nu udskiftet til en 4-cylindret Mazda 1,8 liters motor, som yder 145 hestekræfter. Det er en temmelig kraftig motor til en bil, som kun vejer 970 kg. Når man bygger en såkaldt kit car, er det i princippet kun karosseriet, man får. Resten finder man selv på. Således stammer de fine, klassisk inspirerede instrumenter i instrumentbrættet fra en Mazda MX-5. Få hele historien i UHS 2021 The Presentation Magazine eller hos Carsten Wiwel på Banshee-carebee-standen.